herr Christian Tulsendal. I kan godt stoppe med at ringe mere. Det gik jo helt af helvede til. Fra 21 til 8,7%, mand. Så sluk dig for det julemusik. Hold kæft, når lort. Kom Martin ind, hva? Kom Martin Henriksen ind? Kom han ind? Hva? Kom han ikke ind? Og hvordan helvede kan ikke stemme Martin ind? Hold kæft, når lort. Nu er vi nøjes med Kenneth Christensen Bært, ikke så? Hva? Kom han heller ikke ind? Jamen, hvad foregår der? Hvordan i alverden kan de? Hej, Pia. Ja, jeg ved det godt, ja. Ja, det er også alle de klimatosser, ja. Og vælgerne, ja, de fatter ingen brik, det er ingen skid, nej. Og medierne, idioter alle sammen, du er fuldstændig ret. Og hvad er det for noget med det folkestyre? Ja, det er pis. Ja, vi har stadigvæk en aftale i grøften i aften, ja. Så, ja, hej. Åh, for helvede. Vi vil jo bare gerne have lidt mere frikadelle i børnehaven. Lidt mere frikadelle i børnehaven. Og så et hegn nede ved grænsen. Det er sgu da ikke for mig, det er for langt. Jeg synes, at Morten Østergaard over med sin latterlige rullekrav og sit ananashoved og mæsker sig i champagne. Altså, hvad helvede? Hold kæft, hvor lort. Vi skal det ikke ende med, men det kommer til at vælte ind med perker, migranter. Og om det til at hedde det snart halalbal i stedet for halbal. Men for helvede! Hvor satan, det kan jeg sgu ikke. I må ringe igen om 4 år. Hej.